KB Film står ude ved den nye Fakta-butik, som ligger i Ulkebøl ud til Sønder Landevej. Butikken åbner den 11. november 2016. KB Film står nu ved det gamle Ulkebøl Center, hvor Brugsen i Ulkebøl før lå. Dagligbrugsen i Ulkebøl Center er lukket, og de henviser nu til den nye Fakta ude ved Sønder Landevej i Ulkebøl. Som det står på døren, så er Brugsen lukket, og de henviser til Fakta og den nye tankstation.